Hej mor. Hvad siger du? Ja, den var sjov. Og rigtig god, den DR-ansøgning, jeg fik sendt afsted, ja. Ja, jo, jeg tror da også, jeg er lige, hvad de går og mangler. Ja. Når de griner alle sammen, ja, ude på arbejde også, ja. De har også grinet alle sammen, dem jeg har vist den til. Ja. Nå, men jeg kan faktisk se herinde på DR's hjemmeside, at de har lagt de bedste op. Og farmor, ja, hun griner endnu. Ja. De har lagt de bedste for opgave 1 ind på deres hjemmeside. Hvad siger du? Ja, der er jeg helt sikkert inde, ja. Det kunne jeg kunne da ikke forestille mig andet. Inde under, ja, så under A til E, ja. Det ser mærkeligt ud. Mor, jeg tror fandme ikke, jeg er der. Jeg tror fandme ikke, jeg er der, mor. Hvad siger du? Ja, det er deres tab. Det ved jeg da godt. Ja, det er da ærgerligt for dem, de ikke lige har set. Mor, jeg er nødt til at smutte nu, mor. Ja, jeg går nu. Vi ses. Tak, jeg ved ikke. Ja, ej.